Ja, så kom vi til dag 4, og det er blevet mandag. Vores ferie er officielt startet. 27. er det i dag. Klokken 6:06 starter jeg trip. Ruten, det vil sige, at min Garmin InReach, den laver nu, fra nu af, sporing. Hvis I har set nogle af mine ruter før, så er prikkerne lidt tættere. Fordi man har opdateret den service, man får for abonnementet. Vi får en triptid på 5 timer og 10 minutter. Og det er ikke ens betydende, at vi har sejlet så lang tid. Det kan ofte være, når man går i land, at man skal lige finde ud af, er det her, vi skal være? Skal vi videre? Men her fik vi da sejlet 5,9 km i dag. Max hastighed 6 km, med en gennemsnitshastighed på 1,1, så det er lidt langsomt. Men der var også to bæringer. Jeg havde egentlig kun forventet en, for når man ser det her på kortet, så ser det faktisk ud som, men der er en lille bæring der, og den er lille, og så er der en lille bæring der, så ja ja. Vi sejler videre. Ja, her har vi lavet en sving om her, for der var noget, der var sjovt at kigge på der. Og vi kommer lidt for langt, sejler tilbage, sejler ind her i Mugga. Nu kan den ikke se det, men her ligger der en lille bro. Og her starter selve elven indad. Og det er jo en opstrøms. Så jeg skal sejle opstrøm. Så det får I så se lidt mere på. Det er næste dag, men indtil videre, så kommer vi hertil, og det var også målet.
Godmorgen, folks. Så er det mandag. Ferien er officielt startet. Hvad er jeg har hentet en ny vejrrapport. Og den er ikke bedre. Slet ikke bedre. Faktisk... Jamen, de lover faktisk kraftig regn de næste 3 dage indtil videre. 2-3 dage, der skal jeg regne med i hvert fald. Længere frem gider jeg ikke engang tænke på. Jeg tænker kun på i dag og næste par timer, men det er stadig meget rart at vide. Planen er i dag jo, at vi rykker. Vi rykker ned imod Femund. Vi skal i hvert fald ned til Femund. Måske tager vi også en lidt ind i Vugga, for vi lige se, hvordan forholdene er. Og hvordan det vil ledes. Altså... Så det er planen. Og ellers er det så bare at hygge og nyde turen. Jeg kan i hvert fald mærke på Bassi, han har tydeligvis haft godt af en god lang dag, hvor der ikke skulle fysisk gøre så meget. Altså det gør han jo heller ikke, når han ligger i bådet, men hvis vi er fortsat ikke over, så havde han alligevel skudt noget. Så. Og han ligger selvfølgelig også bedre, end som i båden. Så, men ja. Ja, vi er ved godt mod. Fik noget god mad igen i går. Og, ja, men altså, vi har ikke noget at klage over. Vi har været inde i varmen. Og vi har fået tørret nogle ting. Og ja. Fået drukket noget øl, og sådan, så det bliver lidt lettere det hele. Men jeg synes stadigvæk, altså hundepensioner og hundemaden, og min mad er jo stadigvæk høj, så der er noget at bære på, men det må vi bare tage med et smil. Så. Og vi er... jo, jeg forresten, og en anden ting, jeg har lagt mærke til, for jeg er her over 3 uger før. Det vil sige faktisk, når jeg tager hjem i år, det var der, jeg kom sidste år. Blåbær, mange steder, de er slet ikke kommet rigtig frem endnu. Jeg kan se, at de står som sådan en halvgrøn nogle steder. Så det er så en af fordelen ved at komme herover lidt senere på sæsonen, så er der lidt mere blåbær. Men jeg har spist nogle blåbær allerede, så de er der, hvor de gode solspots er. Der er de modne. Så, men nu vil vi ind og spise. Bassi har spist, og jeg er klar. Jeg synes bare, det går meget sjovt at lave morgenvideo på toilettet. Det er der ikke ret mange, der gør i hvert fald. Så, men man skal jo også på toilet, selvom man er ude i naturen, ikke? Det er jo ikke noget, vi filmer ret ofte. Så det bliver måske både første og sidste gang. See you later on the boat. Jeg er sådan lidt oppe at køre der, for det er nu starter eventyret rigtigt for alvor for at komme ned i smørhullet, som jeg har ønsket så lang tid. Ja, så forlader jeg vores lille ridskide fede hytte her fra i nat. Den er godt nok et godt, en god overraskelse, fordi jeg har ikke tænkt over det. Men vejret gjorde jo, at det ligesom var bare lækkert, at vi får samlet energi herinde. Så jeg ved ikke, om I lige kan se det på video. Det håber jeg. Ja, i dag der bliver vejret sådan lidt blæsende, lidt regn, overskyet. Men er nye eventyr. Fedt, man. Jeg glæder mig til at se, hvad vi kommer til at møde hernede. Jeg glæder mig til at se, ja, håber kan fange fisk. Ja, vi kommer jo også igennem nogle områder, hvor det går lidt sjovt at fiske, så ja. Selvfølgelig er fiskestangen klar i dag. Nå, hvad må klokken den er blevet? Okay, godt rundt 9,
Nej, den er faktisk blevet 10 minutter over 10, så det tager jo alligevel noget tid at få pakket sammen. Okay, så har vi alligevel brugt 2 timer at få pakket sammen. Det synes jeg, det er alligevel meget i forhold til, okay, vi har jo ikke haft noget tarp eller noget. Men det, er jo, det tager jo typisk 2,5 til 3 timer, når jeg har fuld lejr og skal pakke den ned. Så ja, der sparer vi lidt tid der. Så de næste halve times tid kan vi sejle. Så kommer der nogle småbæringer. Jeg har kigget på dem, også på forskellige apps, jeg har, og de er svære at definere, hvor svære og hvor lange de er. Det er ikke nogen lange bæringer. På en app, der var der måske endda indikationer, at man kan sejle dem. Jeg ved ikke, hvad vej vandet løber på dem, så vi ser, hvad der sker. Så dagens rute skulle være meget overkommelig, men stadig spændende. Ja, så fik vi jo oplevet Longyearbyen. Et fint sted. Og jeg er også rigtig super godt tilfreds med, at vi fik startet der lidt over 10, så vi kan få lavet en rigtig god, fin distance i dag, nu når vi skal holde fyraften klokken 6 cirka. Hvorimod, når vi nogle gange først får startet klokken 1, jamen, så mangler man jo der 2 timer transporttid, og det er jo lidt ærgerligt, fordi man vil jo gerne kunne holde den fyraften klokken 6, så man kan få færdiggjort den rute der fra dagen. Så må vi jo se, hvor hård ruten egentlig er, og om vi kan håndtere det, både mig og Bassi for den sags skyld. Det kan også blive hårdt for mig, men i hvert fald kunne jeg jo godt tænke mig at komme så langt som muligt ned i Muga i dag, men i hvert fald til starten af Muga, hvis vi kan få en fin lejr der, vil det være super fint. Og hvis vi så ligesom vælger at vende om, jamen så kan vi jo bare sejle lidt til Røya igennem Femund og finde et godt spot der, og faktisk har vi jo så ret lang tid dernede, til vi egentlig skal tilbage. Ja, jeg vil lige give en lille undskyldning her, på grund af at I får ikke den originale lyd fra den her optagelse ned igennem Langtønde. Der er simpelthen så meget vindstrøg. Jeg er nødt til at ligesom have min actionkamera vendt fremad, og så er det vinden går direkte i. Jeg vil gerne lige vise, hvad vi sejler ud i her. Og nu laver jeg et lille eksempel på, fra nu af, så er det den originale lyd, så I vil nok give mig lidt ret i, at den er ikke så sjov at lytte til. Hvis vi vender os lidt indimod her, for at få lidt smule mere læ. Men, det er nogle gange kompromis det der, man vil gerne lidt tæt på land, men samtidig vil man også gerne gøre ruten kort.
tilbage på det oprindelige audiospor igen, altså det originale lyd. Altså, der er jo vand, det er blevet lykket henne, selv højere. Jeg kan se det herfra. Jeg kan se, om det er vand, der løber igennem der. Hvad det er. Jeg kan lige huske det på mobilen. Jeg mener, at den viste herinde. Det er også for højt til venstre, så det kan være at løbe ned. Jeg synes, jeg kan høre. Jeg kan høre vandfald, så det bliver nok en bæring. Så vi prøver lige at gå herhen. Se om folk de bærer herhenfra, eller hvad de gør. Og på hvilken side. Jeg tror, det bliver regnet her. Der er en bro, der er den, jeg godt lige har tjekket ud. Er det der, det larmer? Okay, det er måske bare en vi. Ja, som lidt indskud her vil jeg lige fortælle. Altså det er jo ganske ofte svært at se, hvorhenne man skal bære. Selvfølgelig, når man kommer tæt nok på, så kan man ofte se, hvor folk de bærer. Men det er ikke altid, man kan se det på kortene og på min GPS-navigation. Nå, det er randen. Det er randen, der kommer ned der. Ja, her der vil jeg lige bare fortælle lidt mere tydeligt. Vi skal jo have bas i land først, altid som regel. Meget ofte skal jeg have bas ind, og det er lidt svært med hans lidt slidte ben, så prøver jeg altid på at finde et godt sted for ham at hoppe af, uden at han behøver ligesom at blive forpresset.
svinger bare fedt til der bas. Prøv lige at vente for far sig, ikke? Og så er det bare hende. Her vil jeg ligesom bare finde et nemt sted at få båden ind, så jeg kan komme i land, og så liner jeg båden så tæt på tilbæringsstedet, så der ikke skal gå frem og tilbage. Det er den måde, man ofte kan gøre. Der er jo ikke nogen grund til at gå i land det sværeste sted. Det er bare energikrævende. Og selvfølgelig også en sikkerhedsrisiko. Så er der sådan en lille bæring her. Der er faktisk sådan en kanal, tømmerflodkanal her, men den er for smal. Også til returen. Så det er sådan en lille tiny en her. Den er ikke særlig lang. Jeg tror, det er nok 50-75 meter. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt rusten i at komme ud af båden og sådan nogle ting. Men ja, hvad er det? Hallo, vi kan ikke blive ved at mødes på den her måde.
regne med. Kom bare. Det går ikke så hurtigt, hvad Bessie? Herhen, her. Nå ja, okay. Bare den her vej. Herhen. Her, Bessie. Nej, ikke der, den fiskekrog. Der. Her. Kom. Her. Jeg skal lige hen og tjekke hen, for jeg kan se, der ligger en hytte der bagved der. Det er meget rart at vide. Vi kommer jo tilbage her til om 3 uger i hvert fald omkring. Ja. Der er vi hjemme om 3 uger. Vi skal lige overlure det her ud, hvad det her er for noget. Så det her, det er sådan en tømmer. Dengang man drev tømmer rundt med den her, på den her måde her. Basse, den er lidt svær for dig, måske. Men der ligger sgu en hytte der. Men jeg kan da godt gå derover. Det er ikke sikkert, Basse kan. Se, den der, den er for smal. Til min båd. Jeg tror, der er nogle af de der både, der kan. Du kan bare blive der, Basse. Kom her. Men hvis vi kan komme ind i læ, så vil det være fint nok. Så det her, det er altså også en hytte. Kæft, der er mange hytter i det her område her, mand. Det er værd, de begyndte at blive glade af de sten der. Er det også en det er det, der står som lortabue. Så det her, det er sådan en åben bue. Hold da kæft. Nu skulle vi næsten holde vores forhold. Det tror jeg, vi gør. Ja. Fin lille hytte. Igen, og heroppe ligger nok et shithus, som ligger med flot udsigt. Jeg har været deroppe. Men jeg havde der var ingen toiletpapir, og jeg skulle egentlig på toilet. Så men det ligger genialt her lige ved søen, altså. Ja. Vil du med, Bessie? Vi skal tilbage til båden, har pakket båden. Og så skal vi sejle videre, vi har en bæring med i dag jo. Kom, Bessie. Kom. Det er dygtig, Bessie. Jeg ved ikke, hvordan han kom igennem her, fordi jeg tror, jeg sagde bare, at han skulle blive herhenne. Jeg havde egentlig ikke regnet med, at vi skulle blive her, men så kunne vi jo godt holde en lille pause. Her. Jeg ved ikke, hvad han gør. Kom du bare, Bessie. Åh, du er så dygtig, mand. Den vej, Bessie. Ja, den vej, der. Han er måske lige så småt ved at vende sig til det her terræn. Altså, han tager det slow. Og jeg kan jo mærke, at jeg skal jo lige vende mig til det igen. De her sko her, de er ikke sådan specielt gode at gå i sten med. Men jeg kan godt lide at have tørre sko. Det er så prisen, jeg betaler. Jeg ikke at gøre mine sko våde. Så sådan er det. Så har vi sådan en båd liggende her. Som trænger sådan til at blive fyldt op. Og komme ud og sejle. Så det gør vi. Bæring er jo ikke det der det sjoveste. Men det er en udfordring hver gang. Så
gør vi lige. Jeg kalder den lortebuen, men den hedder sådan lidt specielt navn. Og bagved er der faktisk toilet. Men nu har vi en lille sejltur igen. I don't know how long. Ja, klokken er jo så blevet lidt over 12. Og så har vi en lille kvarters sejlads ned til næste bæring. Og det her, det er jo Lilletjønne, vi sejler i nu. Meter, og så har vi en lang bæring. Vi skal ned igennem det der. Nå, men så bliver det solskinsvejr, og nu er det godt. Så har vi fisket, og der gik 5 minutter, så jeg slapp min tålmodighed i morgen. Ja, og derfor irriterer mig, jeg var helt vild, at jeg ikke har ord med, fordi så kunne jeg fiske den af. Kasten bobler ude. Nå, men klokken er 12. Det er perfekt, vi har taget den første bag. Den næste, den ved jeg ikke, hvad det lyder os. Men det er også en, der skal bære os, eller om vi kan sejle. Det her. Det er sjovt, så få mennesker vi møder i dag, ikke? Lad os se. Ja. Men det er mandag. Weekend. Men er til vores mål i dag, er det omkring 6 km. Nu har vi en bæring mere dernede, eller?
har valgt rute 3. Rute 3, den går ind i Mugga, så det er sådan set derfor, den er så lang. Hvis vi kan gøre det i dag, så er vi sådan set indhentet det, vi ikke lavede i går. Så vi følger sådan nogenlunde tidsplanen. Men der bliver noget upstream sejlads og så videre og så videre. Så jeg ved ikke, hvordan når det. Det kan godt være, det er lidt ambitiøst, det er gang i. Men jeg har regnet ud, så skal vi ned her i bunden af den her tange her. Skal ligge i hytte igen i nat, altså. Hva? Den her vej, og det kan vi ikke. Så det er en forkerte vej oven i kødebasen, så der er ikke noget der. Det er ikke noget, vi skal tjekke, vi skal bare bære. Smalt, det er lidt flab rundt der. Lad os se. Lad os gå, men der er nok mudder, altså. Det er noget mudder. Sådan der, så må du bare ind. Hva?
Og det er travlt, men der er nogen anden ende. Og lad os... Love it. Der er en kanal herinde. Jeg ved ikke hvor lang den er. Men jeg vil bede for, at det er nemmere end den der, hvis jeg kan komme igennem. Det her det skulle jo være tættest på Femern, så jeg tror det er sejt. Bare kom. Hvor lang er den? Ja? Hvor lang er den? Jeg læste et sted, som er 45 meter. 90 meter? Nej, 45. 45. Nå, okay. Tror du ikke, man kan sejle den op strøm? Ja. Tror du ikke, jeg kan sejle den op? Hva? Jeg er vant til at sejle mange år i Danmark opstrøm med 5 km, 5-6. Men er den bred? Er den for bred? Nej. Det er samme som din, kan jeg se. Ja, så den er den alderen her. Ja, der er en smalere. Ja. Det enkleste er nok å gå ved siden av og dra den, men du kan prøve. Det er ingen bakken her i hvert fall. Jeg kan bare bakke af jo. Ja. Jeg kan bare bakke af, hvis det er. Den, er, den virker ikke hård. Lidt skuffet. Hva? Jeg er lidt skuffet. Du kan tage den der, den er lidt mere knald på træet. Ja, men den er... Den er, det er den eneste, man kan sejle her? Ja. Ja, jeg synes det nok, jeg kunne læse, ja. Det er fint vejr nu, hva? Ja, jeg har set det. Ja, men det skal så være de andre, det skal være de 13,5 eller sådan noget, ja. Kano? Nej, kajak. Ja, kajak, ja. Ja. Hvor langt skal du? Har du gået op her, eller? Ja, jeg har gået op der. Jeg er lige kommet der. Så nu er jeg i vandret, jeg har givet det ikke værd, så jeg tænker, nu sejler jeg bare. Givet det ikke. Jeg har mange ting, for jeg er stadig 3 uger, så... Ja, jeg er begyndt i dag. Hva? Jeg er begyndt i dag. Ja, jeg skal... Ej, jeg har ikke... Jeg skal være i stedet 3 uger, jeg startede i fredags. Ja. Med at køre fra Danmark. Ja. Så jeg skal ind i Muga. Ja. Den bliver jo lidt tøf. Ja. Den bliver den. Men jeg kunne godt tænke mig at tage ind gennem Muga, og så
Buschbjerget ned til Revsøen, ja. Og så ned i Røja, ud og så tilbage. Den bliver lidt. Problem med pallet. Problemet er, der er ikke så meget plads til pallet. Men jeg kan bruge de her skruer, det sidder i. Jeg slapper min bæring, hvad så? Jeg knækker ikke kraftigt med det. Yes, man. Vi er kommet til en af mine helt store punkter på min bucket list. Det her, der har jeg drømt om i 4-5 år. Ude af Bassi. Det gjorde du sgu. Det gjorde du sgu. Thank you.
den var tuff. Den var tuff. Men sikke i, vi kommer til her. Nu skal vi lige hen og se, hvad det der er. Og vi skal også lige... Nu skal vi lige se, hvad det er, der er der, Bassi. Hold kæft, den her koster mig begge spadler, mand. Men jeg tror faktisk, det var den dårlige, jeg knækkede. Nej, det her, det er den her lige. Jeg knækkede kraftigt, mand. Ja, måske har I undret jer over, hvorfor jeg har det gule tape. Og nogle gange måske har I også set, at jeg har et grønt tape på en af mine kanotænder. Og der er en simpelthen grund, det er for at ligesom have forskel på dem. Den ene, der har jeg mad i, den er grøn, og gul, det er tools. Simpel grund. Hvor heldig kan man være. Vi stikker lige næsen ud i Femund søen, og så skinner solen, mand. Lønningen for, at vi tog en afklapper der i går, at vi får det her vejr her også. Thank you.
myggestik, jeg fik for 2 dage, sådan de klør. Thank you.
Vi er faktisk på vej tilbage. Jeg finder lige ud af, ja. Vi er faktisk kommet for langt i forhold til, hvis vi vil ind i Mugga. Det er den, der kommer ud der nu. På højre side af os. Åbenbart. Jeg kan se, der ligger en motorbåd derhenne. Der er en sejlremme eller et eller andet. Altså, vi havde jo regnet med at lægge lejr i går til i dag på venstre side her. Det var planen. Kan vi ikke huske her med? Vi ser, hvad der sker, Abassi. Inden så finder vi et sted, vi kan lægge lejre herinde. Vi ser, hvis vi kan lægge lejre her i 14 dage. Bare nyde livet. Spis noget god mad her i vores lejre. Abassi. Jeg tjekker lige her igen. Den drejer. Du kan sejle ind her, så den drejer nok til højre. Ned i det hul der. Der var en, jeg havde en forestilling.
kommer den ud. Hvad skal man op bag her? Ej, vi skal hen og have et skud derhen, det skal vi altså. Det er så mugge, der kommer ud der. Det er den, vi skal op over. Men det er en modstrøm. Så vi skal vælge vores kampe. Så jeg skal finde ud af, hvor der er en bane. Der er noget derhen. Der er noget på begge sider her. Her, kom. Kom her hen. Her, det er rigtigt. Bare kom. Thank you.
bare bære herhen. Der går en sti lige, og så over på den anden side af broen, der kan man sætte båden i vandet igen. Der fortsætter vi i morgen. Jeg skal lave tarp setup her, så får jeg skygge. Og jeg skal måske lave med et setup, som er går derhjemme uden træer. Men jeg tror, der er for langt imellem det træ og så den sten der, så jeg kan gøre det. Der er også for langt her. Det var præcis det, jeg vidste, der ville ske i mit gamle setup. Der havde ikke været noget problem, men der havde jeg ligesom stænger med til at gøre det. Jeg kan godt lave et andet setup. Det havde jeg faktisk ikke tænkt på. Godt lave sådan heroppe her, fordi jeg går op sådan her. Men jeg tror ikke, vi kan komme ind ned med bålpladsen rigtigt. Så skal der være træ, der er lidt tæt på bålpladsen. Det er der ikke. Jeg prøver at måle det, jeg prøver også, om jeg kan putte sten derovre. Vi har en sten her bagved. Den sten, der er bagved her, kunne jeg måske bruge som anchor points. Altså fra det træ der, og så derovre. Oh. Jeg tænker måske, jeg kunne gøre... Lægge snoren hen over, og så måske med en tung sten. Binde en tung sten eller noget. I den anden ende, eller en pind. Der er masser af pinde heroppe, som jeg kunne binde på. Så jeg tror faktisk, at så kan jeg få tarpet op her, hvor jeg vil have det.
Jeg er faktisk lidt imponeret over, at jeg kunne få det derop med så stor afstand. Faktisk er det blevet en fin lejr med en meget stor åbning. Jeg er heldig, jeg har den der træstup der, ikke? Ja, altså havde den jo nok været lidt lav. Men altså, jeg brugte den jo, for den er her. Og det er så fedt. Altså, så ligger mig lige her, ikke altså. Det her, det er nok lidt specielt op setup. Jeg har langt imellem træerne, men jeg har fået lavet setup her, der går ned over en sten og går i jorden. Der holder vist slangen over til et træ derovre. Så har jeg taget, har jeg måttet forlænge i den ene side. Der har jeg måttet forlænge hernede. Sådan så jeg får det tag. Så har jeg løftet hele tarpet ved, og det var sådan en huggeblok. Og så snoren op om den her spænde her. Og så har jeg bare sat den fast i bunden, som man normalt gør. Det eneste specielt, der er ved det, det er, at der måtte jeg gå hen over klippen her. Jeg kunne selvfølgelig godt gå lidt mere bagud i stedet for. Der har været det helt rigtigt, men det er fint. Jeg får i hvert fald beskyttelse for hver vind her, og der kommer regnbyer ind imellem. Så nu gælder det bare om at få tingene ind. Så vil jeg have lavet noget brænde. Og så kan vi faktisk slappe af, fiske eller hvad vi har lyst til. So, see you later. Yeah, man. Jeg skal bare lige have lavet en hurtig gang kartoffelsalat. Jeg har skåret mine kartofler. Bum. Løg. Så skal jeg have noget hvidløg i, også regner med. Sådan lidt rigeligt med løg. Bum bum bum. Jeg har faktisk lige tænkt på, at jeg skulle lave en pølseret. Men så kan man i tanke om, at jeg har det her. Det tror jeg faktisk heller, jeg vil lave. Jeg håber, at jeg kan bruge fløden i morgen. Jeg tager en ordentlig rødfløde af det her i. Jeg havde planlagt, at jeg skulle have alt det her med, men jeg har købt det ind, og så stod det i køleskabet, så kunne jeg sgu tage det med. Jeg tror, det var det. Hvad er det med det? Jeg skal få det brugt, så det bliver dårligt.
gør bare lidt svært at se, hvad jeg laver, fordi jeg kan ikke zoome ind på det der kamera der. Jeg glæder mig til at få et rigtigt kamera på tiden. Så kan jeg bedre zoome ind. Sådan her. Hurtig kartoffelsalat. Bum bum bum. Her er fint. Få mig låne. Jeg kan stå der og trække lidt. Og jeg vil stege til deres sidste champignon med. Det kan vi se der. Skål. Det vi skal bruges i dag. Det steger jeg sammen med pølserne. De er færdige dem her. Det skal blive torsdags. Det skal blive med olie. De ser grimme ud med de. Jeg ikke noget i det. Og så den der. Pølserne oven på den der. Jeg satser faktisk på at lave alle pølserne. Det falder absolut ingenting. Okay, jeg skal bare stege den hele. Okay, de kan faktisk godt holde sig til i morgen. Det tror jeg faktisk, jeg prøver at gøre. Jeg kan ikke spise 5 pølser. Så jeg har ikke noget ud af at lave det. Jeg vil ikke putte dem i den pose, der har lagt champignon ind.
Så skal der laves mad, du. Nej.
Ja, men så tror jeg godt, at kan servere. Jeg mistede så bare lige lidt af min mad. Jeg er lidt slidt den her nemlig. Næsten af svinerier og smider remoulade på sådan en her ret. Men det gør vi. Så skal der bare dyppes. Hvad siger? Hvad siger? Søg, der er mere. Søg, søg. Der er mere, Basse. Find den. Der. Dejligt, Bessie. Ja. Ja, kom da. Ja, kom da. Kom da. Cool. Cool. Yeah.
Vi er blevet gode venner lige pludselig, Bessie. Er vi blevet pals? Hvad? Er vi blevet pals? Au! Det var sgu da varmt, mand. Jeg håber, Bessie, at du har det her med at blive hundehimlen, ikke? Ja. Det her bliver nok noget af det mest unikke, vi kommer til at opleve sammen. Det er helt vildt. Vi sidder her. De har lovet dårligt vejr og alt muligt. Hvad får vi så? En aften med solskinsvejr. Klokken er... Jeg ved ikke, hvad klokken er. Voltøj. Det er i hvert fald mere. Jeg husker det lige en gang imellem, hva'? Værsgo.
Puh. Vil du ind i seng, Basie? Vil du ind og ligge i teltet? Hva? Det er godt nok for shit. Det her, det er sådan en lille whitewater. Og vi ligger derovre. Men det ser ud som om vi kan komme videre der. Det er da ingen problem med sejle i det der. Jeg følger der modstrøm. Jeg skal lige finde ud af, hvor man putter i igen.